var i 9. klasse og kunne godt tænke sig at starte på sprogskole i sommerferie. Sprogskolen er i USA og koster, og hans forældre betaler halvdelen af gebyret. Derfor skal Emil kun betale 27.722,5 kroner for turen. Måden Emil har tænkt sig at spare op til turen er ved at arbejde. Hans arbejde er en bager. I bageren tjener man 58 kroner i timen på hverdag og lørdag, 78 kroner på søndag og i timen frem til klokken 15. Han skal betale 8% af lønnen i arbejdsmarkedsbidrag. Derfor så tager man på gange. Han arbejder 7 timer i weekenden, og derfor er det 7 gange med 78. Det plusser man så med, hvor mange gange han arbejder i hverdagen. Der har vi sagt, at han arbejder 4 gange. Det skal man så gange med 58. Det giver så 778 kroner. Det har vi så frem, at man skal gange med 52, for at finde ud af, hvad hans årlige indkomst er. Hans årlige indkomst er 37. Det kan man ikke. Hvordan sætter man på pause? Det tror jeg ikke, man kan. Man kan bare blive ved med at filme. Det er fedt. Årlig indkomst er så 44.456 kroner. Det skal man så gange med 0,92, fordi for at trække 8% af beløbet. Det giver 37.219,5 kroner, efter han har betalt arbejdsmarkedsbidrag. Derefter så putter han sin årlige indkomst i banken, hvor han så får 0,5% tilbage. Og Emil har kun penge inden fra august til juni, og derfor tjener han en sjettedel af 0,5%. Det tager man så med den årlige indkomst. Hvorefter man så får 3.101,5 i den periode. Færdig.